Vi skal prøve at se nærmere på, hvordan man kan arbejde eller opstille udtryk for massestrøm mellem kar. Og det jeg specifikt tænker på, det er, hvis man nu har noget vand, der løber ind i en beholder. Der kan eventuelt være en opløsning i det, et opløst stof i det vand, der løber ind. Og tilsvarende kan vi tappe noget af indholdet af karret ud. Så det man kan være interesseret i at undersøge, det er, hvordan ændres mængden af stof over tid i den her beholder. Altså, vi er interesserede i at opstille en differentialligning for, hvor mange mol af et stof er der i den her beholder, og hvordan ændres det antal mol over tid. Og vi kan prøve at se på de forskellige bidrag, der vil være til, at stofmængden ændrer sig. Der er det, der løber til, plus tilløb. Det er altså det antal mol, der løber ind i beholderen. Og så skal vi så have trukket fraløbet fra. Altså det, der løber ud af beholderen. Og der er to størrelser, der bestemmer, hvor meget der kommer til. Der er koncentrationen af det, der løber ind, gange med volumenflådet. Altså, hvor meget væske er det, der løber ind. Ganger man de her to ting sammen, så får man, at der løber så mange molstof ind i beholderen per tid. Tilsvarende, så skal vi så trække det, der løber ud fra. Så der har vi så koncentrationen af det, der løber ud, gange med volumenflådet ud af reaktoren. Og det ser jo egentlig simpelt nok ud. Men vi kan måske prøve at gøre det lidt mere detaljeret. Man kan se på det, der løber ind i reaktoren. Det har faktisk ikke nogen indflydelse på, hvordan det ændrer sig. Det afhænger ikke af, hvad der er i reaktoren, men udelukkende af, hvad der er bestemt andre steder. Så det kan vi gå ind og ændre på. Så det kan man sige, det er en form for konstanter for reaktoren. Det vi derimod kan se på, det er, hvad koncentrationen af stoffet inde i karret. Hvis vi har omrøring i karret, kraftig omrøring, kan vi regne med, at stoffet er jævnt fordelt i hele karret. Det vil sige, at koncentrationen inde i karret, det afhænger af, hvor meget stof der er der, delt med vores volumen af karret. Og det må så være det, vi kan få se ud til at blive skrevet om til. Så ved god omrøring, gælder. Hvor gælder at se koncentrationen, det der løber ud, er lige med koncentrationen inde i beholderen, som er givet ved mængden af stof i beholderen, delt med volumen af beholderen. Og den anden størrelse, vi har for, hvor hurtigt stoffet løber ud af beholderen, det er volumenflowet ud af beholderen. Altså, hvor stor en mængde væske er det, vi tager med ud. Den er så givet ved. Igen konstant, altså det er noget, man vælger for systemet. Men vi kan prøve at tage et eksempel. Hvor vi har en beholder her. Lad os bare tage en beholder, hvor hvis volumen er 10 liter. Og så volumenstrømmen ind. Det er præcis det samme som volumenstrømmen ud. Altså der kommer ikke til at være mere væske i beholderen over tid. Men den løber med en hastighed på 1 liter per sekund. Og ja, hvad skal vi ellers bruge? Så har vi koncentrationen af det, der løber ind i beholderen. Det kan være koncentrationen på 3 molar. Det er sådan lidt underordnet, hvad der er.
Vi kan også have målt det i kilo per liter. Men nu tager jeg bare 3 molær i det her eksempel. Så kan vi så opstille, at differentialligningen for, hvordan mængden af stof ændres over tid. Fik jeg skrevet tid herover? Det gør jeg. Den er så givet ved tilløb minus fraløb. Det blev lidt kludret. Og tilløbet, det er så givet ved den her koncentration ind gange med volumenflåde minus, og så koncentration det, der løber ud gange med volumenflåde ud. Og så er det ellers bare at indsætte de værdier, vi kender. Koncentrationen ind havde vi heroppefra. Det var 3 molær. Gange med volumenflåde ind. Det var den her 1 liter per sekund. Så skal jeg trykke koncentrationen af det, der løber ud. Det var givet ved stofmængden inde i reaktoren, delt med reaktorens størrelse. Det var de her 10 liter. Og så gange med volumenflåde ud. 1 liter per sekund. Og så mangler vi egentlig bare at få skrevet alt det her sammen. Sådan at vi får 3 mol per sekund. Det er det, der løber ind i reaktoren. Og det er sådan en fast mængde. Og så det, der løber ud. Det er. Hvad bliver det? 0,1 N per sekund. Så har vi opstillet vores differentialligning for reaktoren. Så langt så godt. Og så hvis vi prøver at løse den her, så kan vi så se, hvordan koncentrationen vil ændre sig over tid. Hvis vi starter med at sætte koncentrationen til tiden 0, til også at være 0, vil forløbet se ud cirka på den her måde. Til at starte med har vi ikke noget stof inde i reaktoren, altså er der ikke noget, der kan løbe ud af den, fordi koncentrationen er 0, men der er noget, der kan løbe ind, og så vil den så stige, og så vil den så langsomt flade ud til en eller anden bestemt størrelse. Og hvad den her værdi er, den vil flade ud ved, det kan vi prøve at se på ved at sige, at mængden af stof over tid ikke skal ændres. Og vi kan finde værdien ved at lave noget, vi kalder steady state. Analyse. Det kommer der en video om lidt senere. Godt. Så det var opstillingen af, hvordan differentialligningen for mængden af et stof i et kar ser ud. Det kan man godt prøve at lave lidt mere kompliceret. Hvis man nu tager et andet kar, som det her. Så kunne man jo forestille sig, at der faktisk var mere end et kar, der stod ved siden af hinanden. Og så det, man hælder ind i det første kar, tager man så ud og hælder ind i det næste kar. Og så leder man resten væk, fordi så er man færdig. Og nu bliver vi nødt til at holde styr på mængden af stof i begge kar. Altså, vi bliver nødt til at have en differentialligning, der hedder dN for det første kar. Det er den, der lukker jeg lige. Og tilsvarende skal vi have dN2 også dt. Og ligesom før, så har vi det noget med tilløb minus fraløb.
Godt. Så langt, så godt. Men hvis vi prøver at skrive det op, vi kan lige lave den antagelse, at ens volumenflow i begge reaktorer eller begge kar. Tilløbet kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Så det er koncentrationen ind gange det her volumenflow minus. Så fraløbet, det er så koncentrationen af N1 delt med volumen af karret. Jeg laver lige en antagelse om, at volumen af begge kar er det samme. Så det her V, det er også volumen. Og så mangler vi at gange med volumenflåde, altså hvor mange liter, der løber ud per tid. Og det første kar. Og tilsvarende kan vi så opstille for den anden differentiale ligning, eller for det andet kar. Men det her tilløbet, det er jo det, der løber fra det første kar. Altså har de her to størrelser, fraløb og tilløb, rigtig meget med hinanden at gøre. De er faktisk præcis ens. Så tilløbet, det vil så være N1 delt med V gange med volumenflåde minus. Og så skal jeg tage fraløbet fra. Der er koncentrationen i kar 2 delt med volumen gange flåde herover. Og det kan vi igen prøve at og skitsere over tid, hvordan det vil se ud. Vi kan lave den antagelse, at koncentrationen eller mængden af stof i begge kar til tid 0 også 0. Og så kan vi prøve at skitsere, hvordan mængden af stof ændres over tid i de forskellige kar. Hvis vi lige tegner med en rød kurve koncentration for det første kar op, så vil den se ud som det, vi har set før. Det vil være en eksponential funktion. Det ser cirka sådan der ud. Til at starte med stiger koncentrationen hurtigt, og så falder den, eller så falder den ud til et fast niveau. Og hvis vi så prøver at plotte den anden, med beholder koncentrationen i den med blå, så til at starte med, så sker der ikke rigtig noget. Og så begynder den langsomt at vokse. Og så ender vi også med den flade ud på præcis det samme niveau. Så langt så godt. Det er, hvordan man opstiller differentialligninger for mængden af kar i, eller mængden af stoffer i forskellige kar, når vand løber til og fra de forskellige kar.